Nej, Tia, nej. Nej, Tia, der er ikke noget. Bare snak med hende. Ja, vi er fri alle sammen, så går det så fint. Er du slet ikke bange for den store hund? Ja. Det har jeg gjort lige siden han var helt lille. Store og Der vil jeg små. bare sige rigtig godt. Der var så galt med en vandring med ham på et tidspunkt. Vil du lege med dem? Ja, Vil du lege? Ja, jeg vil bare gerne lege. Jeg er jo gerne en stor teenager på 2 år. Og de giver slet, det kan slet ikke få dem med. Det er kedeligt. Der er størst seismatikker, men hun har lidt respekt, kan jeg se. Tia, den gør jo ingenting. Hej. Ja. Det er kun pels, det her. Ja. Ja, det er Du skal lige Ja, men han ved godt, hvordan han skal fætte selv med hundeejer. Ja, ja. Det er den rigtige lomme, han er interesseret i. Og det kan du have, det er han ligeglad med det der. Det kan du ikke. Det kan du slet ikke få dem med. Det er ligesom, når Alex han kommer med hænderne fulde af godbid. Skal vi gå? Melik? Det er bare én gang, så glemmer de det aldrig. Ja, han har fået. Ja. Damer og mænd vil til at lege med dig. Kan du ikke? Ja. Ja, du er lige af helvede, hvor stor du er. Melik. Melik. Hov du. Ja, hun gider ikke. Men han er sådan set ligeglad med, om det er Om det er det eller andet. Bare lege. Ja, altså det eneste han ikke gider, det er han har da forsøgt at dominere ham, så bliver han sur. Ja. Det gider han ikke. Nej. Hvis de forsøger at hoppe op og ride på ham, altså noget der, så markerer han. Det gider han ikke. Det Kan du ikke få dem med, de er kedelige. det skal han have lov til at sige, det gider jeg ikke. Ja, men det er jo heller aldrig voldeligt, altså det er jo kun markering. Det er kun markeringer, det er ikke andet. Han Det- forsøger, det er altså de naturligt. gange, hvor jeg oplever det, så forsøger han først at gå væk, og så sige lad være. Og hvis de så bliver væk, forstår det, jamen så napper han lige efter. Han napper ud og så er det. Og de fleste, de forstår det som regel. Ja. Det er så Melik. Ja, du er en Det er de kedelige af udgangen. Ja, du vil så gerne det der træls. Ja, hvis du kan komme. Ja. Kolde, jeg snakker meget. Kører jeg snakker. Det er så.